Jesper han står og slår sig med sin usynlige ven, Magnus. Jeg er dårlig til det. Uppercut, Jesper. Nej, jeg gør ikke. Kom nu. Jeg skal på liv. Det er sjovt, Jesper, du er i fjernsynet her. Og så er lige han taget ham. Så er lige han taget ham. Kom nu, Jesper. Uppercut. Kom så, Jesper Valboa. Kom næst, uppercut. Det er tæt på, I begge to. Nej. Nej! Det er super fedt at filme i fjernsynet, så kan man